Ja, jeg havde så planer om at lave en, en god intro, men uh, ja, det blev lidt ødelagt, fordi han han gider ikke stoppe med at spinde. Jeg kan seriøst ikke få ham til at jeg går rundt, jeg hopper, der sker ingenting. Og så der lander han. Og så ja, så ja, jeg ved ikke. Nå, sådan. Okay, fedt. Jamen uh, hej og velkommen til endnu episode 2 af uh, Titan Simulator. Og i dag, der skal vi simpelthen spille Titan Simulator. Er det ikke bare Titan? Ja, det tror jeg bare lige vi klipper ud. Ja. I hvert fald så er det simpelthen episode 2 og øh, jeg har faktisk siden sidst spillet en hel del. Som I kan se her, så har jeg 100 nej, what? Okay, jeg har 106 kills, ja. Yeah. Men jeg har 7 rebirth og jeg har allerede 113.000 power. Prøv lige at overveje, hvordan vi ser ud med 100 og prøv lige at overveje, hvor kæmpe vi er. Okay, det er godt nok en langsom animation det her. Jeg er ja, du du er lidt langsom. Og så spinder, nej okay fedt øhm, Ja, men det har gjort også, det er simpelthen At jeg har øh, købt min egen private server Og det koster kun sådan noget 200-300 Robux Så det er ikke sådan, altså I forhold til sidste episode, der brugte vi jo hvad 1800 Robux, så lige at bruge 2 300 Robux mere Ved du hvad, det, altså, det er en dråbe i vandet Det er fint nok øhm, Men i hvert fald, så har vi jo simpelthen Ja, vi har købt det her svær, og vi har købt dobbelt alt muligt Og vi får simpelthen 16 gange Vi kan også bare slå med hånden Så får vi 16 plus hver eneste gang vi slår og det er rimelig sindssygt, og vi, skal, vi kan rebirth med 130.000 power her. Øh, og det jeg gerne vil i dag, det er måske nogle af jer, I ved ikke helt, I har ikke set, øh, hvordan man kommer til at se ud, sådan ved 5, ved 10.000 og ved 100.000, eller måske 50 60 70, 80 80.000, hvordan man ser ud. Og jeg synes faktisk selv, at de, ser, at de er rimelig seje, nogle af de der, altså den måde man ser ud på nogle af gangene. Øh, så dem, dem tror jeg gerne, vil vise sådan i dag, sådan slavisk kan lige sige ved, ved 10.000, der, øh, ja, der ser man sådan her ud, ved 40.000 ser man sådan her ud, og det, det, ja, og så også, what, der er lidt lag, øhm, men øh, hvis vi går ind i et normalt game lige lidt, så tror jeg faktisk, bruger det her stomp, ikke? prøv lige at se, alt hele det her sted, alle de mennesker, der er tæt på her, de bliver ramt med min stomp, så hvis jeg bare går rundt og spammer stomp hele tiden, ikke? så dør tusind, altså jeg ved, der dør så mange mennesker, hver gang jeg trykker stomp, fordi jeg er så højt level, det er helt sindssygt, altså jeg kan nakke en million, nu, nu har jeg så, altså, det gode er, at nu har jeg sådan en øh, privat server ting, så nu har, så har jeg bare en, en autoklikker til at sidde og klikke for mig, sådan her, og så kan jeg jo bare smutte, og så sker der ingenting. Det eneste, jeg lige skal, det er hver gang, at jeg kommer den der Next Evolution ting, så, ja, så åbenbart, så sker det her, så kan jeg ikke, altså nu trykker jeg for eksempel, så sker der ikke noget. Man skal lige trykke en gang punch, for den, den, fjerner åbenbart ens, den man har, øh, når det er, man er, han evolu evolutioneret næste gang. <laughs> ja, men øh, i hvert fald, så tror jeg bare, at øh, jeg lige hurtigt rebirther en gang, og så kan vi sådan tage dem, helt fra starten af, bare lige sige, vi kan også lige se den der 125.000, hvordan den ser ud. Men så kan vi lige sådan sige, øh, ved 10.000 er det sådan, ved 20.000 er det sådan, fordi det, det tror jeg, det, jeg synes selv i hvert fald, at nogle af dem er rimelig seje. Og så kan vi bagefter det gå ind, og så kan vi gå ind i sådan et, øh, et normalt game, når vi er oppe på 100.000 igen, efter vi har Rebirth. Og så kan vi lige flek øh, flække nogle noobs, fordi at er du sindssyg, vi nakker dem. Prøv lige over, hvad det er stomp. Bam. Og prøv at over, hvor, hvor hvad hedder det, stor den der magic cool ting er. Ja det er rimelig sindssygt Og så har vi det her svær Og jeg har stadig ikke rigtig fundet ud af Fordi vi har, nu har vi to svær Og jeg tror det er noget med hver gang at vi Når vi kommer op på sådan noget 40-50.000 power Så får vi faktisk sådan et her svær Så det giver spillet os det Problemet er bare At vi har faktisk allerede købt det for Ja 500 robux Så har vi fået den her permanente svær ting Så det er bare sådan Når du er under 40.000 Eller 50.000 I power Så så har du sværet nu, ellers ville du ikke have det. Men så når du kommer over det, så får du det bare spillet. Så nu har vi to af dem, som ikke rigtig gør noget. Så det er ja, måske lidt spild af penge. Men ved du hvad, det er sgu okay. Så jeg kommer bare tilbage igen, når det er, at vi kan rebirth en gang. eller i hvert fald lige, når jeg kommer tilbage igen, når det er, at vi, øhm, vi, kommer op på det her næste evolution. Og så kan vi lige se, hvordan vi så kommer til at se ud. Fordi, øh, spoiler alert, at ja, det ser rimelig sindssygt ud, alle de her. Specielt også, fordi jeg er grandestor. Så ja, jeg kommer i hvert fald tilbage igen, lige om lidt. Og vi er faktisk så næsten tæt på at kunne rebirth og jeg skal lige sige at øh, ja det er simpelthen sådan her at den næste ser ud og så kommer next evolution ved øh, 150.000 Så prøv lige at se her det er sådan den ser ud den næste her og hvad er det bananer eller hvad det er nok ikke bananer det er et eller andet det ved jeg ikke hvad er det er sådan en fjer eller noget Nå men i hvert fald så kan vi simpelthen reap og det er der nogle retarderede skuldre kan man da godt sige men i hvert fald vi kan rebirth nu det er så vi skal der er jeg lige skriver øh, øh no <laughs> Lad os lige skrue nu. Kan man godt skrue nu? Hvorfor kan man ikke skrue Kan man overhovedet skrive? Kan. Jeg? Kan. Jeg? jeg kan godt skrue nu. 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 Okay. ja. Uh, yeah, det er lidt buggy, Men i hvert fald skal vi bare skrue yes. Bam. Og så rebirther vi simpelthen ned til Helt til starten af. Og så ser vi simpelthen sådan her ud. Så har vi 8 rebirth nu. Og uh, man får to plus hver gang. Så nu slår vi en gang. Så får vi 18. Før fik vi 16. Um, så det er simpelthen bare sådan. Ja. Yeah, og næste evolution det er simpelthen ved prik prik prik. Og jeg ved ikke, hvornår får vi prik, prik, prik øh, power? Den, den er lidt svær at regne ud. Nå, i hvert fald, bum, så har vi simpelthen rebirthet en gang til. Så ser vi sådan her ud. Og de små der, det er nok lidt ligegyldigt. Dem har I vel alle sammen set. Men prøv lige at overvære hvor hurtigt vi egentlig rebirther. Prøv lige at se. Bam. Og bam. Kom så. Og altså, det går virkelig hurtigt. Og det ser også rimelig sejt ud, det her. Der er nogle af dem her, jeg gerne vil sådan beholde hele tiden. Men for eksempel, denne, den er også rimelig sej. Øh, men så er der for eksempel nogle, der er virkelig grimme og så, ja, så, så, man skal forbi. Den er også rigtig sej. Men der er nogen, altså, så, så, opgraderer man til noget, der er grimmere, og så tænker man bare, hvad? Hvorfor tager man ikke de grimmeste til at starte med? Hva, hvem, hvad for en fashion -person har lavet det her spil? Den er også rigtig Og så prøv, jeg tror, det er den næste her. Der, der er ikke nogen, der kan toppe den her. Eller jo, det er der måske. Men altså, det er ikke sådan, der er ikke så mange, der kan toppe den her. Bum, okay, så tager vi næste. okay, den er faktisk pænt sindsigt, den her. Okay, det bliver faktisk, JK, det blev faktisk bedre. Men jeg tror, det næste her, det, det har jeg sagt 27 gange ikke. Den næste her Den bliver grimmere Lad os nu bare se Den næste her Den bliver rigtig meget grimmere Ja Den blev simpelthen grimmere Er vi ikke enige? Jeg, jeg, jeg Det føler jeg i hvert fald At det der isnød Med de der Spikes her og sådan noget Det er lidt øh, pænere end det her Det er stadig pænt Det er fint nok Men altså det er ikke lige så pænt Og så er det til Det pæner Ikke end det andet det er, også en, det er også en nedgradering det der Jeg tror Jeg tror næsten det er den, den bedste Den der Is ting Men det her Det der pæner den anden Okay, og så ved 2000 power, så kommer der noget nyt, og vi, man kan nærmest se, at vi bliver større. Okay, den er da også fed. Jeg vil gerne have haft den der skulderting på begge sider, synes jeg, jeg hedder lidt, når det er sådan ujævnt, så bliver min OCD sådan, så får jeg lidt ondt i hovedet, ikke? Fordi det er sådan stort på den ene, og ikke stort på den anden. Det er sådan, øh, kan du ikke bare bestemme der for et eller andet? Altså, det er da meget lettere. Men i hvert fald, så lad os lige, øh, ikke rebirth, men kom i næste. Okay, det er mærkeligt. Det ser ud som om, sådan, han er, han hedder det der nu, han er sådan kalvebenet, eller kalveknæet, eller hvad det hedder, det, sådan, det, ser ikke sådan godt ud. Så den synes jeg igen ikke er sådan det pæneste i verden. Øh, det ved jeg ikke. Den er, altså, den, ja, det synes jeg bare ikke. Måske bæltet ser rimelig sejt ud, men ellers er der ikke rigtig noget. Øh, men så kommer jeg i hvert fald tilbage igen, når der er, at vi kan evolutionere en gang til. Og sidste, bam, så er det simpelthen en mere, oh, what, okay, det ser rimelig sejt ud. Og der spænder man så en gang til. Ja, yes, det ser også okay ud. Jeg ved ikke lige, om jeg kan så godt. Det er sådan meget, det er en meget kendt øh, drag, det her i Roblox, øh, men jeg, jeg ved ikke helt, om jeg så godt kan lide den Igen, de der øjne der De sådan de distraherer mig lidt Det ved jeg ikke, jeg føler også bare, at de alle sammen her Nu ved jeg godt, at nu har vi jo vores egen hovedbeklædning Men på en måde synes jeg lidt, at vi skulle have Altså Vi skulle jo lidt have vores øh, Eller hvad det hedder, vi skulle have øhm, Et hoved, eller et hovedbeklædning til det Måske, det ved jeg ikke, nå, i hvert fald så kan vi Rebirth, eller ikke rebirth, vi kan evolutionere Det hedder det overhovedet ikke, okay, så er der sådan en eller anden Robotstil her, det ved jeg heller ikke helt selv Hvor meget jeg er fan af men, ja, det, det, yeah. eller noget, nej, det synes jeg ikke helt Æ, Lad os lige se her, okay, 145.000 skal vi bruge, før vi kan rebirth en gang mere Det er alligevel også øh, rimelig meget Men i hvert fald så øh, kommer jeg tilbage igen, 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 igen Når det er, at vi kan lave evolution ved 7.000 Jeg vil bare lige, i den her episode, så vil jeg bare lige gennemgå dem alle sammen, ikke Og så efter det, så tager vi simpelthen ud og flækker nogle noobs, eller nobs, eller hvad man kalder dem Yes. Så i hvert fald kommer jeg tilbage igen lige om lidt. Og vi kan simpelthen rebirth. Nej, jeg bliver ved med at sige det. Jeg kan sgu ikke rebirth i en skid. Hold nu kæft, mand. Okay. Okay, det er også lidt lort. Men i hvert fald, så kan vi simpelthen evolutionere. Jeg skal nok stoppe med at sige det, det er mega raserede sagt. Og så bliver vi simpelthen, og det synes jeg er grimt. Det synes jeg til gengæld er rigtig grimt. Så er jeg bare simpelthen bare blevet gravid. Siden hvornår er det sket? Det er virkelig grimt på, en, på alle måder. Det er ikke engang en på en måde. Se, nu for eksempel, nu har vi kun et svær. Nu er der ikke nogen fem her. Og det er fordi, at det den, I de har købt. Så nu har, nu har, vi ligesom fået benefit, ikke? Altså, nu har vi ikke købt den. Så nu har vi den. Men så når vi rammer sådan der 40-50.000 i power, prøv at se, okay, overvej lige der maven, den skilles bare. Så er der simpelthen bare sådan en revne. Og så, altså, det er bare, ej, det ser dumt ud. Det er, det, det, og det er der, han bukker. Det er simpelthen der, hans knogle er. Resten, det, det, er statisk. Og så kommer det der der. Ej, det er grimt. Uh, er det ikke ret? Nå, og i hvert fald, så kommer jeg tilbage igen. Igen, når det er, at vi er nået op på 10.000 power. Ja, der glemte jeg simpelthen lige tiden. Det er ærgerligt. Men i hvert fald så er det her simpelthen den næste ved 10.000 power. Og der var vi selvfølgelig begyndt, at det, det, ligner noget, det her. Det ser faktisk rigtig godt ud. Der er sådan en lille... Er det et skjold? Eller nej, det er bare sådan et eller andet beklædning der. Så det ser, det ser i hvert fald rimt. Jeg, jeg ved bare ikke helt, hvad jeg synes om, uh, om de der skuldre, der sådan flyver op over. Hvorfor kunne, hvorfor kunne de der skuldre ikke? Det er som om, at det er sådan... Ja, jeg har sagt det før, men altså kunne de... Nu se skuldrene er lavet rigtigt her. Kan I ikke bare lige sænke dem lidt? Det er da der pænt der, men vi er lige ved at være der ved 20.000 power, så lad os da bare lige flække noget luft mere, sådan. Og der blev vi simpelthen til en eller anden robot, og den tror jeg vi så i sidste episode. Måske, ja, det tror jeg, vi gjorde. Så det er sådan en robot ting her, han har sådan en lille bælte på der. Det er en eller anden guld. Hvad sker der, hvis man trykker der? Flyver han så? Kan du flyve? Det, det var faktisk... Og han er mos der. Han er mos på, på, siden. Så er der en udtryk af alt Vi letter ses. Jeg letter hen til... 30.000 power, farvel. Og der landede vi simpelthen, og vi ramte lige præcis 30.000 power. Og det er simpelthen et eller andet uh, robot, noget, et eller andet uh, Transformers. Jeg ved ikke, hvad det her er. Et eller andet future, et eller andet fremtidsrobot. Det er da bare totalt fedt. Og så er vi der bare simpelthen lige ved at være der. Bum. Så er vi... S uh, engel? I can fly. Bask med vingerne. What? Ved hvad? Jeg fløj bare lige pludselig Kan jeg, kan jeg gøre det igen? Det kan jeg, kan jeg gøre det igen? Jeg har vinger Bask med vingerne! Øhm, um, jeg tror det ikke Ja, det er i hvert fald sådan... What? Se der skete igen Nå, i hvert fald sådan her at... Den her ser ud det er sådan engelagtigt Og endnu en gang ja, vi er vi simpelthen kommet videre til næste Og der er vi simpelthen blevet... Nå ja, det er den her Den kan jeg faktisk godt huske Men han har den kun et ben Rip, den har mistet sit andet ben Nå Ja okay, det er simpelthen aldrig rart Nej, ja, det, det, det havde jeg så ikke lige set, men okay, det er, det er da rimelig sejt. Er det sådan, jeg har et eller andet tøj udenpå, det er sådan en død skeletkong eller sådan noget? Det ser jeg da rimelig sejt, og hvis man lige ser sådan en i byen, tror jeg da jeg godt lige, at man har lyst til at løbe, <laughs> eller tak du. Ja, det er i hvert fald, jeg skal lige sige, det er i hvert fald en, en lang video, jeg kommer til at lave, fordi... Ja, altså, en ting er, at det tager faktisk lang tid nok at sidde her og klikke hele tiden, så det gider jeg ikke at gøre, faktisk. Og så sidder jeg, så ser jeg et eller andet imens, og så klikker jeg her, og så skærer noget og så går jeg væk, og så kommer jeg tilbage igen, og så skal jeg lige klikke videre, og jeg bliver nødt til at sidde her hele tiden. Fordi hvis jeg bare går, ja, det ved jeg ikke, hvis jeg bare går, så, ja, så går jeg. Så jeg kan faktisk godt blive siddende. Men jeg har lyst til at lave noget på min computer, men det værste er, at hvis jeg bruger min computer til det her, så kan jeg jo ikke lave noget andet. Jeg kan ikke redigere en video, fordi med andre spil, så kan jeg lade den stå, og så kan jeg gå. Det kan jeg ikke med det her spil, for der skal jeg, selv, der skal jeg sidde og klikke, eller bare have autoklikker. Men det fylder over min skærm. Så der kan jeg ikke rigtig lave noget andet. Det er lidt irriterende. Så specielt, eller for eksempel med Treasure Simulator, så kan jeg lade den køre, og så kan jeg lave noget andet i baggrunden. Men det kan jeg ikke med det her spil. Det er lidt irriterende. Ja, nå. I hvert fald kommer jeg tilbage igen, når vi nåede op på 60.000 power. Næsten halvvejs. Og næste, den kom jeg faktisk lidt til at, ja, jeg kom lige til at trykke. Jeg så lige, at jeg var oppe på 60.000, og så trykkede jeg, og så, ja, så nåede jeg lige at evolve, eller hvad det hedder. Men nu er jeg i hvert fald blevet sådan en eller anden mand, som ikke har, ja, du har ikke noget hjerte, eller det ved jeg ikke, har du et hjerte, men du har i hvert fald ikke nogen lunger, eller andre ting der sidder i det her om, at hjertet sidder her ikke, så lungerne og alt det der, det sidder her. Hvor er det henne? Hvor? Eller lungerne sidder nok her, og det går sådan noget sådan ned over. Prøv at skal jeg skal lige huske min biologi ikke. Ja, men det er ikke godt. Altså det tror jeg ikke man kan leve. Altså du skal sgu da bruge en lever og sådan nogle ting. Eller, hvordan går du på tøj Hvordan tager du? Jeg har mange spørgsmål. Og vi er der næsten. Og han skulle ikke tisse, eller jeg skulle ikke tisse, så det var heldigt. Nu er vi skiftet form. Nu kan, kan du tisse, du kan simpelthen godt tisse nu. Du har simpelthen en mave. Og den, altså han har spist nogle donuts i mellemtiden. Allerede. Han har lige gået over fra ingen mave til at blive gravid mave, altså. Yes, jamen okay. Fedt nok. Jamen det er, bare, det er jo den vi har set, kan man sige, bare i grøn. Så det der var fedt. Det er faktisk mærkeligt, fordi selvom jeg har siddet her og klikket i så lang tid, så er han ikke blevet tyndere. Bliver han tyndere nu? Han blev tyndere! Han har sgu da blevet meget tyndere, og nu har jeg fået sådan en dragt på. Det er sådan en dragt, der er sådan der, ja, der er sådan et eller andet hul i den her dragt, men altså, jeg tror faktisk lidt, det var meningen, at det skulle være sådan en nederdel på en eller anden måde, ikke sådan, altså, der ikke var noget i her, så det var sådan helt rød. men det, ved du hvad, det er også, der er også nogle, der er sket en knæskade, kan man se lige der. Ja, det er selvfølgelig ærgerligt, og der er, no, er der er også sgu da rifter og sådan noget. Hvem har levet, han ligner sådan en lava, der laver ind under? Hvem har du været op og slås med? Eller jeg, hvem har jeg været op? Jeg kan ikke engang huske det selv. Det er selvfølgelig aldrig rart. Og vi er der næsten ved 90. Ja, det er selvfølgelig ærgerligt, kan man lige sige, at jeg lige misser, at vi ikke skulle op på 90, men vi skulle op på 100. Ja, det, det sker jo en gang imellem, kan man sige. Og så kommer man lige, ja. Den, den svupsede lige, det må I simpelthen undskylde. Og endelig er vi simpelthen op på 100.000. Og der blev vi simpelthen til en, hvad? En abe? Det er sgu da en, er det en varulv En abe? Er det Gorilla Simulator 2 igen? Er det om igen? Okay, og den her gang, der er det 125.000. Den her gang, der skal jeg ikke mixe det op. 125.000, nu skal jeg lige vente lidt længere. Ja. Og 25.000 power senere, er vi simpelthen ved at evolve til dum dum dum. Vent, nå, ja, det er den, der vi var til at starte med. Det er den der bananfjersmand. Ja. Så skal vi egentlig bare op på, nå, okay, der står next evolution 150.000 og vi kan rebirth ved 145. Okay, det er ligegyldigt, så går vi bare op til 150.000, og så går vi lige ind og flækker nogle noobs, og rebirther, og slutter videoen af. Det er simpelthen sådan, vi de gør det. Ja. Så jeg kommer lige i hvert fald i øh, næste evolution, så går vi ind og flækker nogle noopsies og så rebirther vi for 9. gang. Og vi er lige ved at være ved 150.000, og oh, prøv lige at overvære. vi er faktisk rimelig grænne i forhold til det her map Det højeste er det der, og vi er snart, hvis vi lige, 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 lige hårde, min hårspids der lige stikker lidt længere op, så er vi der simpelthen Nå, men lad os prøve at se, jeg ved ikke engang om jeg selv har været helt oppe på 150.000 før, det tror jeg ikke jeg har været Har jeg set det der før? Uh, nej det har jeg ikke, det er simpelthen også nyt for mig Okay, det er simpelthen lidt ligesom den første, eller ligesom den, for ikke lang tid, den der kjole der går i to uh, Men så i stedet for at der er lava ind under, så er der simpelthen bare det her ind under fedt nok. Jamen, jeg tror egentlig bare, at der kommer tilbage igen, når det er, vi lige har skiftet server, så vi er kommet over på en, hvor der er noobs, og så kan vi jo simpelthen bare lige flække nogle noobs. What, det her det er det dumt jo. Prøv lige over, oh, hvor kæmpe vi er, prøv at ham der. Så tænker man sikkert, oh my god, jeg står i det her spil. Vent døde de ikke? Okay, nu, man kan se det grønt, det her. Men okay, jeg har 126 kills, ikke? Bam. Nå, jo, jeg, jeg, havde lige håbet, at folk ville dø. Bam. Vent, hvad er Hvad dø selv? Bam jeg har ikke dræbt nogen som helst. Hvad er det her for noget svag Hvad? Okay, magic. Sort. Dø. Jeg har stadig 126 kills. Vent. Øh, Kan jeg overhovedet ikke dræbe nogen? Nu er jeg 128. Okay, jeg har dræbt nogen. Det er bedre at bruge sværet, eller hvad? Dø. Dø. Ham der. Okay, stomp. Bam. Sådan der, vi nakkede ham. Okay, ja, altså, er du sindssyg, mand? Det skulle da, det skulle da ikke så godt, det her Okay, den der Bam Magic, dø Stomp øh. Wow, 500, okay, det er ikke så meget Hvad hvis vi nakker ham der? Dø, dø, jeg, jeg, der er så langt ned, jeg kan ikke engang ramme Så bliver det til at stomp Stomp, han døde ikke Magic, øh. stomp Det her, det er sgu da totalt skrald det er totalt skrald det her at være så stor Prøv at, have, at vi rebirther med det samme Yes Yes, yes, thank you very much, yes, yes Sådan der Okay, 100, nej ikke 109 Bare 9 rebirth Prøv at se, så tænker man, åh oh, hvad er de store Jeg var tre gange større end den der Ah, men altså det skulle da nederen Og nu får vi så faktisk 20 hver i eneste gang Prøv at se, bam, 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 bam Jeg trykker bare og så totalt går der bare bobler lige hvor vi går Okay, det var, ja det er lidt skuffende vil jeg sige På alle måder Ja, okay, det er lidt noget. Nå, i hvert fald så håber jeg simpelthen, at I nød den her video. Hvis I gjorde, må I da meget gerne smide like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så er der simpelthen ikke andet at sige, end at vi ses til næste video. Og hej.